Her, hvad skal du hen? Den kunne på vejen. En fin hund. Jeg er rimelig glad ved den. Ja. Giv mig mange glæder. Ja. Det er sgu ikke nemt at få sådan en hund. Det er ikke noget, der bare kommer. Nej. Pisse, kom. Ja, det er ja. De ved ålegilde, så halsen af den 10-12 stykker, så skulle der jo mange år. Det er mange ting, ja. Men vi fik et andet hvidøl til dengang, for det var ikke råd til andet. Det var ikke noget med sådan. Nej, det var godt nok. Ja. Hvor vil du det fra, Inger? For han går og laver en hemsk tid. Det er du gerne have stået der. Nej tak, jeg har det. Hvad så? Er du der igen? Den mænger sig, du. Ja tak. Skal du have mere? Det smager ikke godt. Ja, det. Det er noget galt. Tak. Vi vil ikke have nogen skandaler, som dengang vi var på Sjælland. Der er skandaler. Ah, det var tæt på. Det var tæt på. Det der, jeg danser med den dame der. Ja, det var lige før vi... Ja, det var lidt tæt på. Du var på grænsen dengang. Det var... Nej, De synes vi andre der i hvert fald. Ja, det er de, Jeg er skidt med og... det er de på mig morskab. Skål med. Ja, skål. Ja, skål. Han har ikke danset meget i sit liv, så det var godt nok. Kom igen. Jamen, det var nok hende, der Nu har jeg sætter strøm. Carlsberg og sådan en eller anden ting. Jo, det er meget sjovt. Det er sjovt at se det bagefter. Det er fandens aften Du op også til. have noget, Johan. Nej, Ja, du kunne skaffe nogen. det er det ikke. Det var der sket. Hurtigt render op i vandet. Godt at virkelig at skjule nogle øller herhjemme. Det er frit fald, så du kan da bare se, hvad det er. Det vil du Jeg have. vil gerne have et glas. Se, hvad det er. Det ved du godt, jeg ikke kan. Rød, hvid, grøn. Ja. Giv hende noget kondi. Ja, jeg tror, der er sådan en trang. Sådan er der, Inger. Nu er han tøj. Skødet. Tak. Nå. Er du stor gild i morgen, Poul? Nej, det var simpelthen ikke så galt med det. Var du butler? Den tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Valgte at lave med det. Kan jeg så ikke finde det, eller må der helt forlade lejligheden? Det er jo mega. Så du pimper lige så stille ved siden af. Ja, nå, gør jeg. Ja, nu gør der noget for det stimulans. Ja. Nu skal jeg rykke mig lidt. Ja, det kan godt være. Når jeg går op til købmanden, der kan der godt stå øl på, uden jeg kan se det. Ja. Jeg ved slet ikke, hvad jeg bare slår hjem. Nej, men det er nok sådan, det du tror. Nej, men det... Men bare det går til den side her, så kan det ikke gå helt galt. Nej. Det var hvis du købte eneste juleøl. Eneste juleøl. Nå ja. Nisseøl. Den første gang, jeg forlangte hvidøl deroppe, hun vidste ikke, hvad det var. Hun forstod, jeg sagde, at jeg skulle have noget rigtig øl. Ja, rigtig øl. Hun troede, det var bager. Men jeg fik da rigtig øl ud af til sidst. Det er det, hun stod for rigtig øl. Vi havde engang en fodboldtræner. Hun troede jo Ja, rigtig øl. de har fået en kat. Han var skolelærer og underviser og has og det der. Så den kat skulle kastreres. Nå. Så kørte han til dyrlæge med den jo. Nå. Så sagde han, at han ville gerne have den kastreret, og det var da fint.
Så gik der... Så skulle jeg så hente nogle dage efter, ikke? Så blev jeg helt til grin for den kat, han havde afleveret. Det var en hundkat. Nå, og det her er vi meget sjovt med, hvor du underviser børnene og alt det der. Men så gik der så blev den kørt ihjel. Så gik der nogle år, så fik de en kat til. Så sagde de, ham og pigerne, du kører op med den. Nej, så det gør jeg ikke. Har vi ikke været til grin en gang til? De andre ville ikke. Så måtte han afsted, så sagde han, jeg vil gerne have den gjort ukamp. Så sagde han til mig over i klubben, nu er jeg sgu spændt på, når jeg henter den, om den er død, for så er han jo oppe i ukamp. Han var så godt nok. Har vi ikke set han en gang til? Har vi sgu ikke været til grin en gang til? Nu det kan jeg huske en gang for et par år siden, mens jeg stadigvæk boede hjemme. Så jeg tror, jeg fyldte 15 eller 14-15 år, så ville min veninde, de ville give mig sådan en gave. Så gav de mig 2, en hvid og en sort, 2 handmus, eller 2 små hanner der. Så gik der et par dage, så endte nogen med den ene, de viste, at nu det var en hund. Så hun fik 7-8 unger. Så gik der et par dage mere. Så var den anden sørme også en hund. Men så fik du før. Ja, det sidste havde jeg simpelthen så mange hus, det var helt utroligt. Har I Det er ligesom vores kaniner dengang. hunde, der bor ved